Hvis I ikke helt har set det, så kan man nok se det i baggrunden, at det var toget på morgenstunden af. Det var meningen, vi skulle sejle tidligt i morges. Nu er klokken nok nærmere 11. Togene tuder, som om den begynder at lette, men den er pakket en lille smule til igen. Efter vi egentlig taler på vej ud, men ja. Vi tager den stille og roligt. Det er trods alt kun 5 sømil, vi skal ned sydpå. 10 sømil så. Jamen, vi er på vej. Og vi skal nok komme frem. Jeg kan se, at togen den er lettet en lille bitte smule nu. Jeg tror, vi har omkring cirka 100 meter sigt. Måske 150 meter. Og så holder jeg øje på AIS'en, om der kommer nogle andre både. Men altså i og med, at vi sejler lige på kanten af, hvor det er dybt, og hvor det er sådan lavt. Så det er lige udenfor, hvor der er fiskeflag, og lige udenfor, hvor de store skibe sejler. Så her er der relativt, stille. Jeg har taget mine briller på, så jeg bedre kan se. Fordi det er ret vigtigt. Men jeg kan se, jo længere vi kommer ind, nu kan jeg se det klare noget mere op. Så det er meget fedt. Vi sejlede fra Mølle, og så Sasha, hun snakkede om, at hun gerne ville se Viken. Jeg tror, det hedder, eller Viken. Som ligger sådan, cirka midt imellem, Mølle og Helsingborg. Og det er en tur på lige omkring 10 sømil. Så det passer sådan set meget godt med sådan en lille hurtig, sådan en lille bitte hurtig tur. Vi aner ikke, hvad der er derinde. Det skulle være bare sådan en lille stille by, så jeg tror ikke, der er noget. Så får vi det at se. Da vi sejlede nordpå, der strøg vi afsted, fordi vi havde masser af, medstrøm. Det er så, det betyder så, at nu har vi masser af modstrøm. Så lige nu, der ligger vi og sejler 3,6 over grunden. Så det går ikke hurtigt. Men så har vi også masser af tid til at reagere, hvis der sker noget. Det handler om destinationen, men i lige så høj grad om rejsen dertil. Det handler om at udnytte båden mest muligt, men samtidig også have tid til at fordybe sig. Det handler om de øjeblikke, man ikke vil glemme, og så selvfølgelig de øjeblikke, man godt vil glemme. Det her er På tur med Klan. Vi er på vej ind mod Viken, og det er det der, når man kommer til en ny havn, og især her i foråret, vi ved jo aldrig helt, om det er sandet til eller sådan noget. Det er lidt nemmere, når man kommer midt på sæsonen, ikke? Fordi så ved man, at så er der i hvert fald andre både, og så har de højst sandsynligt uddybet. Der er en rende herinde. Og der skulle kun være 0,3 meter på hver side af randen. Så man skal holde randen ret præcist, ikke? Men jeg ved ikke helt, hvordan man kommer ind i randen. Jeg tror, at nu må det bare sætte ud til det her. Kort. Men vi, for en sikkerheds skyld, så går vi langsomt ind. Så hvis vi går på grund, så kan vi jo altid komme fri igen.
Det var ligesom frygtet herinde i Viken. Det var sandet fuldkommen til. Så de har overhovedet, der er jo ikke blevet uddybet. Så vi så dybder på, ja, det vil nok være 1,5 meter eller sådan noget, ikke? Ja, det passer nok op med 1,5 meter. Og vi stikker 2. Og så der var ikke et eneste sted, vi kunne komme ind, faktisk. Vi kunne ikke engang komme i nærheden af at komme til, kaj. Jeg er glad ved, at det er så absurd stille, mens vi sejler hen. Fordi det gjorde, at det ikke var besværligt at komme fri igen. Ja, det er irriterende. Det er det da. Det betyder så, at vi har herfra yderligere 10 sømil. Så vi har i hvert fald en del timer sejlads. Så ender det jo alligevel med at blive en lidt lang dag. Vi havde planlagt en dag på cirka 4 timer sejlads, eller maks 4 timer sejlads, ned til Viken og 10 sømil væk. Der kunne vi så ikke komme ind, fordi vi var for dybe. Og så fortsætter vi jo så ned til Rå. Og så ender det jo så med at blive lige omkring 20 sømil. Og det er så 20 sømil med omkring, ja, jeg tror gennemsnitligt 2 knops modstrøm. Og så selvfølgelig for motor. Så tager det bare lang tid. Altså, vi ligger og sejler 3 knop i øjeblikket. Så det går ikke stærkt. Men nu nærmer vi os da. Vi er nu ankommet til Rå Marina her kl. 18. Efter en sejlads, der blev noget længere end forventet. Og her til sidst, så blev vejret faktisk også, ja, det startede ud i tåge. Så lettede tågen en lille bitte smule. Så sejlede vi ind til Viken. Så gik vi på grund 3 gange ind i havnen. Så sejlede vi videre. Så blev strømmen kraftigere imod. Og så til sidst, så kom der sådan noget lidt fedtet regnvejr. Så alt i alt en super sejlads med en masse oplevelser. Nu ligger vi her i Rå Marina, og nu har vi brug for lidt forkælelse. Så Sascha, hun er gået i gang med at lave pandekager. Og nu tænker jeg, at jeg vil spørge om Klaas, om han vil se, om vi kan kigge på lidt Netflix, mens vi venter på pandekagerne. God idé. Her på båden dernede ved tændingen, der har vi sådan en lysdiodeområde, hvor der sidder sådan en lille plastiklap fast, hvor man ligesom kan se noget med temperatur og batteri og alt andet på den. Vi tror faktisk, når vi tænker over, at det er nok anden gang nu, vi limer den fast på igen, men altså kontaktlimen bliver jo også herude i det her vejr, og vores hale kan godt støde på en gang imellem, så nu skal den lige limes på igen, og så er det jo bare genialt, at vi lige præcis der, hvor vi egentlig talte mest om her, da vi var ude at sejle i går, at det passer jo perfekt med, at vi lige præcis kommer til en havn, hvor der er bådudstyrbutik, for så kunne vi gå direkte op og købe kontaktlimen, og så simpelthen få den sat på igen. Det kan jo næsten ikke være. Det er jo mere held end forstand nærmest. Ligesom med batteriet sidste år, hvor vi ramte Aarhus lige præcis den dag. Man skulle tro, vi planlægger vores ulykker. Nå. Jeg tror, det var at ramme rigtig første gang. Jeg håber, jeg ikke satte den på hovedet. Det gjorde jeg ikke. Så. Skal den bare holde fast. Jeg håber, at mine fingre ikke bliver siddende. Yippie! Den er der! Vi ankom jo til Rå Marina i går. Det er jo en forholdsvis stor havn. Vi har i hvert fald ingen problemer med at finde plads herinde. Nu går Sascha og jeg lige en tur rundt på havnen for at se, hvad der ellers er. Der er sådan en lang å, man kan følge et godt stykke, og så er der masser af pladser længere inde. De er jo så alle sammen optaget i går, men jeg tænker lige, vi vil gå rundt og se, hvad der er.
Jeg tror, der er en svensker her i Rå, her på vinterpladsen, der får sig lidt en overraskelse i forhold til forårsopstarten. Prøv at kigge heroppe i toppen af masten. Inden vi ankom, der havde jeg kigget på Google Earth og undersøgt, at den her å, der løber, der kan man faktisk sejle med en gummibåd enormt langt. Så hvis vejret havde været rigtig godt, eller i hvert fald noget varmere, ja, så tror jeg, at vi havde været på gummibådsekspedition langt op ad åen. Man kan sejle virkelig langt. Det sjove med havnen, det er jo, at den starter i udløbet af åen. Og åen, den flyder så herind langs havnen. Så er det meget havneagtigt. Så fortsætter den her vej ind igennem byen, stille og roligt, og så ender den ude på landet, langt ude. Nu er vi gået en tur over i den havn, der ligger inde i åen, og det er virkelig hyggeligt herovre. Der er noget mere charme over det her. Til gengæld er alle pladser enten optaget eller har rødt skilt. Så der kunne vi ikke være. Ja. Det er lidt køligt i dag. Jeg tror simpelthen, vi blev nedkølet i går. Og selvom vi gik i vejret her fra morgenstunden af, så er vi stadig rimelig nedkølet. Der er netop 2 danske både, som er ankommet i havnen. Og vi prøver ligesom at varsko dem om, at der er ikke en eneste ledig plads inde i åen. Så nu er de på vej til at vende tilbage og så finde ind herinde i selve havnen, hvor vi ligger, hvor åen ligger i den her retning. Dennis han sidder lige lidt i lag, for det blæser kraftigt, men jeg vil helt ud til Rå Fyr, så der må jeg hellere gå ud.